Det kunne lige... Ej, nu hænger den fast. Ja, okay. Eller hvad sagde du? Oliver! Hop op, Filippa. Skynd dig ind, når han kører igen. Jeg kører ned. Kør! Ikke meget, jeg kører tilbage. Nej, det var stået derude, og ikke været noget forbi han. Det er ude, der ikke klar. Ja, så finder han med venstre barn. Nej. Det var noget af det billigt, det var sådan en billig Brasil. Den der med bilen der, man kunne fandme ikke få lort til at køre. Nej, så man skulle lige ind i den der. Ja. Jeg kunne aldrig få den til at køre. Var det ikke en første gang her? Åh, det var det nok. Og så skulle man dreje langsomt og så. Ja, jeg skulle bare få køre, og så skulle man køre den der pind. Ja. Ja, en blå måde. Nej. Jeg stjæler det alt indenfor. Nå, det skal væk på. Hvor kører du hen, Oliver?